Ah, tá como? Så er vi lige vågnet efter en god nattesøvn, og nu er der morgenmad. Klokken 10 skal ud og stå langere, så det glæder vi os rigtig meget til. Så er vi færdige med at stå på langere, eller sådan næsten. Nu skal vi bare lige op og køre en lille tur op ved vores eget område, der hvor vi bor. Og vi har lige været inde i butikken, og nu står vi bare og hygger os. Så det var mega fedt. I morgen der skal vi så ud på de der niveaudelte hold. Så er vi bare op til hytten igen. Op ad sådan en forholdsvis stejl bakke. Ved langere standard. Så er vi ude på langrendstur nummer 2 i dag. Og nu er vi kommet til en skillevej, så nu sidder vi bare og venter på at Peter han kommer. Men han kører med bagtroppen, så det går nok lige et stykke tid. Nu har vi spist aftensmad, og nu sidder vi og spiller det dårlige selskab, og jeg sidder og redigerer billeder. Og det går rigtig godt, ikke også? Det er godt. Så. Og jeg har også lige uploadet den første vlog. Så er dagen sådan set slut. Nu sidder jeg bare lige og færdiggør nogle af de billeder, jeg har taget i løbet af dag. Og så glæder jeg mig til en fantastisk langrendstur igen i morgen. På hold 1, hvor jeg tror, vi skal løbe mellem 20 og 26 km, så det skal nok blive godt. Så har vi lige spist morgenmad, og nu gør vi klar. Fuck os på en madpakke. Lasagne! Folk har smurt madpakker, så nu er vi ved at være klar til en lang tid. Nå, status er, at vi er midt ude på langrendsløjpen. Og Emilien har lige knækket sin ski. Jeg ved ikke lige, hvad der skal ske nu. Så står folk bare og hygger sig. Jeg kører i front lige nu. Og jeg kører stille og roligt for lige at vente på de andre. Og det er simpelthen bare fuldstændig fantastisk. Prøv at se den her udsigt. Det er jo helt vildt. Så det er mega fedt det her. Helt fantastisk tur. Vi er nået cirka 8 km nu. Så vi har 14 tilbage. Og det bliver kun bedre. Så er vi nået til cirka 9 km. Og nu tror vi, at vi kan vælge at tage et større loop, hvor jeg tror, at man kører 5-6 km mere. Eller bare køre direkte hjem. Og jeg tror, vi ender med at tage det store loop. Så det bliver meget fedt. Nu virker det som om, at de begynder at ankomme resten af dem. Så kan vi snart komme videre. Og der er bare den mest fantastiske udsigt. Prøv at se det her. Helt vildt. Det er altså det fede langrend. Det er det bare sådan helt stille og roligt. Og man bare får sådan helt fantastisk udsigt over den norske natur. Nu holder vi frokostpause. Og der er rigtig god stemning. Jeg har ikke siddet frokost, men det behøver jeg ikke.
Jeg nøjes med noget appelsinjuice. Det er meget lækkert. Ej, gjorde det igen. Så er vi færdige med Langerams tur. Hvad synes I om Langerams? Det er meget hyggeligt. Ja. Okay. Hvad synes I om Langerams? Super fedt. Ej, det er mega hyggeligt. Det er super fedt. Man falder bare helt. Så er der hygge med, og der bliver hygget. Så bliver der lavet panik her, og vi laver det i 72 ben, fordi vores eget komfur ikke virkede. Så har vi spist pandekager, og Kai synes også, det smager godt. Vi har lige siddet og set film, Kung Fu Panda 2, og de fleste er gået i seng nu. Jeg går også i seng lige om lidt, så vi glæder os til alpin i morgen, men det har også været to dejlige dage på Langerang.